Hej og velkommen til Nose.dk's lille demonstrationsvideo. Jeg er Christian, og det er mig, der er udvikler af Nose og alle hypnoserne og meditationerne på Nose.dk. Her på videoen vil jeg lige hurtigt fortælle dig, hvad du kan opleve ved Nose, og hvad det er for nogle fordele, du har ved at bruge Nose frem for at gå til traditionelle hypnotisører. Se, først så beskriver vi det. Så beskriver jeg konceptet. Du kan også gå ind og downloade nogle demonstrationer. Det kan du gøre over på sitet. Og til sidst taler vi lidt om, hvad nu hvis der er et eller andet bekymring, du har. Okay, så fordelen for dig er, at det er nemt, det er hurtigt, og det er billigt. Det er nemt, fordi du skal ikke have en aftale, du skal ikke have transport. Det er hurtigt, fordi du kan gøre det, når du har lyst, og du skal ikke have nogen forberedelse. Og det er billigt, fordi at vi sparer alle de her udgifter for dig, og vi gør det lidt nemmere for mig. Det er sådan, at hos en traditionel hypnotisør, hvis du skulle komme og være i traditionel behandling hos mig, så vil du skulle ringe til mig, bestille en tid, vente, transport ind til mig, vente lidt på at lige er klar, ind, og så gør vi sådan her. Så interviewer vi dig, og finder ud af, hvad det er, du har behov for, og laver en hypnose. Så går du hjem, du transporterer dig hjem, og du begynder at mærke effekten af alt det her. Her gør vi nøjagtigt det samme, bare smartere. Vi gør det, at i stedet for at have en tid her hos mig, så ringer du til mig. Så interviewer vi dig. Og så laver jeg hypnosen i studiet og sender til dig på CD eller på digital medie. Så kan du bruge den præcis, hvornår du har lyst til det. Og hold nu fast, du kan bruge den igen og igen og igen. Så du skal ikke til at ud og investere i nye hypnoser, hvis det er sådan, at effekten ikke har forankret sig helt i dig. Første gang, her har du det hele til tid og evigt til gratis brug. Så det var sådan lidt det traditionelle hypnose. Men der er også den mulighed, at du allerede godt ved, at du har en eller anden form for standardproblem. Du vil måske gerne være bedre til at koncentrere dig. Du vil måske gerne sove bedre. Du vil måske gerne have mere selvsikkerhed. De her ting kan du også få. Der har jeg standardhypnoser, som du bare kan købe, uden vi skal til at igennem hele interviewfasen. Så bliver det endnu billigere for dig. Du kan teste de her hypnoser over på sitet, som sagt. Der ligger både hypnose og meditation, som jeg har lavet helt gratis. Når nu du går ud og så finder ud af, at du har behov for at købe en hypnose. Hvis du kommer her i traditionel behandling, så vil jeg ikke have mulighed for at give dig pengene tilbage, fordi vi har jo ligesom overstået behandling. Når du køber den via vores geniale online-koncept, så har du 30 dages fuld returret. Det vil sige, at hvis du i løbet af 30 dage ikke synes, du får den effekt, som du har forventet at få af det, så reklamerer du bare til mig på mail eller på brev, og så får du alle dine penge igen. Det er genialt. Det sidste, jeg vil berøre, det er, hvad nu hvis? Jeg kan godt forstå, hvis du er bekymret. Hvis du tænker, det her med at være hypnose, det er jo sådan noget med, at man er helt væk og hinandens vold og magt. Nej, det er det ikke. Det her det er ikke showhypnose. Det her det er ikke noget med, at du bliver ført i trance og ikke kan huske, hvad du laver, og render rundt og føler, at du ikke har kontrol over dig selv. I de her hypnoser, der er du med hele vejen. Det her, det er fokuseret afslapning. Det er visualisationer. Det er meditationer. Dermed ikke sagt, at du ikke kan risikere at falde i søvn, for du bliver meget afslappet. Og er du nu lidt bagefter med at sove, så kan du sagtens risikere at falde i søvn, og derfor må du selvfølgelig ikke anvende de her hypnoser, når du kører bil eller betjener maskiner, eller ellers er i en situation, hvor det er uhensigtsmæssigt at falde i søvn. Men skal man ikke overvåge sådan en hypnotisør, kan det ikke gå galt, og kan man ikke sådan risikere aldrig at vågne op igen? Nej, det kan du ikke. Det er fuldstændig ufarligt. Det er, hvis du falder i søvn, så er det ikke værre, end hvis du falder i søvn på sofaen foran et kedeligt tv-program. Der vågner du også op igen, enten når du er færdig med at sove og udvile, eller når du bliver forstyrret. Det er præcis det samme her. Du risikerer ikke at ligge i trance og aldrig nogensinde vågne op igen. Tværtimod, hvis du falder i søvn, så vil du være rigtig, rigtig udvilet, når du vågner op. Fordi at det er sjældent, at du er så afslappet, som du er under trancerne her. Nu skal jeg ikke snakke mere. Du skal have lov til at gå over på sitet og kigge rundt. Hvis du har spørgsmål eller andre ting, jeg kan hjælpe dig med, så er du altid velkommen til mig. Find kontaktoplysninger over på sitet, og så ses vi. Ha' en rigtig, rigtig dejlig dag.